What's up guys, Nummer her. I dag så skal vi spille med mig i sommerkar. Som I kan se, så er der ikke webcam på i dag, og det er simpelthen fordi, jeg er det mandag, og mandag så er jeg lang dag i skolen, og jeg har arbejdet studiejob, da jeg kom hjem og sådan ting, så jeg er bare generelt virkelig, virkelig træt af dag. Så jeg tænkte sådan, jeg vil rigtig gerne spille mig i sommerkar, og jeg ved også, der er sket en masse ting imens, at jeg er optaget. Så jeg blev simpelthen nødt til at optage næste gang, jeg spiller, så videoen ikke kommer alt for meget bagud. I så fald, så det der er sket er, at jeg har snakket med onkel, og det der er sket er, at han er blevet fyret fra sit job. Og det har resulteret i, at vi nu burde meget gerne burde få opkald for en ny type job. Og det er der taget nu, hvor vi kan begynde at tjene rigtig mange penge. Det der er sket med onklen er, at han simpelthen er blevet, han er drukket sig fuld, og så har han arbejdet alligevel, eller så kørt i sin bil alligevel, og så er han simpelthen blevet fyret, eller hvad fanden det er. Han er ikke blevet fyret, jeg tror vist nok, han er selvstændig, men det er resulteret i, at han ikke arbejder. Så han har fået at vide af politiet, at han ikke må arbejde længere, og det passer egentlig meget fint. Og derfor så kan vi få lov til at tage over for hans jobs. Og det han har arbejdet med før i tiden er, har været slamsuger, og det lyder jo super spændende, men det er vi simpelthen så heldige at få lov til at blive nu. Så nu har vi overtaget jobbet som slamsuger. Fuck mig, jeg har faktisk fucket op. Big time. Fuck mig. Så det der sker, når det bliver helt mørkt spillet, så kan man legit ikke se noget som helst. Hvor fuck er jeg henne? Er det døren der her? Nej, det er vinduet, er det ikke det? Hvor er jeg henne lige nu? Jeg kan faktisk ikke se noget som helst. Det var da helt uværligt. Hov. Og nu er jeg her. Okay, nu kan jeg nogenlunde se, hvor jeg er henne. Døren. Det burde meget godt være en stikkontakt her tid. Der, sådan der. Holy moly. Jeg plejer faktisk, når jeg egentlig har tjent nogle penge, så plejer jeg altså at holde lyset tændt derude. Fordi så oplever man lige præcis ikke det her. Hvor det bare er alt for mørkt, man ikke kan gå nogen steder. Åh! Grunden til, at du ryster sådan, det er fordi, jeg har drukket 2 kasser øl med min onkel eller sådan noget. Så jeg er pathamrende bagstiv lige nu. Altså, jeg har det så dårligt. Det er helt sindssygt, så det er derfor, altså, det ryster. Så en ting, jeg har gjort off-camera, er faktisk at få solgt noget af vores Kill You. Fordi at det er noget, som jeg kommer til at kunne vise senere alligevel. Og det er noget, som vi skal få ordnet. Men grunden til, at jeg tog det batchen videre, det er fordi, når du har brugt... når du har solgt din batch af Kill You, så vil din dunke af, af juice container spawn herover. Så det vil sige, at på et eller andet tidspunkt, så skal vi herover og samle de dunke af juice container, som vi har brugt. Og så skal vi købe endnu en sæt af juice dunke hos Timo. Målet er så, at på et eller andet tidspunkt, så har vi nok juice dunke til, at vi kan fylde en hel masse juice dunke, som der er en hel batch. I Kill You, for lige nu så den her omkring lige over halvt fuld for eksempel. Hvilket er jo ikke helt praktisk, fordi at vi vil også gerne på et eller andet tidspunkt ramme et punkt, hvor vi bare laver Kill You så snart, at det er færdigt. Så laver vi bare en ny batch Kill You, right? Det kan vi altså ikke rigtig gøre lige nu. Oh shit, min pøller. Har jeg taget på? Jeg synes sgu, jeg spiser som en gris. Nå, hold da, kan vi sidde godt fast på de der 90 kilo der. Altså, jeg tager mig sgu ikke, jeg tager ikke rigtig på, kan jeg mærke. Og det jeg overvejer, det gør, at man skal lige vente lidt til, at der er nogen, der ringer på. Og det, vi burde meget gerne få sewersjobsene nu, faktisk. Okay, så jeg nu efterhånden stået lidt længe for at vente på, om jeg kunne få et kald for jobsene. Noget siger mig lidt, at måske har glemt at betale for vores telefonregning. Og den årsag får vi ikke nogen kald. Lad os se en gang. Oh fuck. Det var kraftedeme, det var sgu nok derfor. Jamen for fuck's sake. Jeg ventede så længe på ingenting. Det er sgu nok der, vi ikke fået nogen opkald. Okay, jeg nu ventet et stykke tid, og nu får jeg endelig et opkald. Og... Okay, det er lige præcis det, vi leder efter. Vi leder efter, at folk ringer om, at deres... Switch er blevet fyldt. Og vi burde meget gerne få... er det 4 eller 5? Okay, nu får vi et til opkald. Ja, og fordi jeg er nok her omkring. Yes sir, det var i orden. Vi venter lige på det sidste. Okay, så er en tredje ring. Super, perfekt. Så der har vi 2 der, vi har 1 der, så mangler vi faktisk bare 2. Og så kan vi teste. Oh, og så den. Nu har jeg fået endnu. Den er altså lidt trist, og den indsøgning er bare den, ja, men du var alle fulde med det.
jeg vil bede om at ringe. Åh, gud, finder. Stakkels finsk kultur. Nå, vi venter lige på den sidste. Alright, er det den sidste? Perfekt, vi har fået alle 6 jobs. Okay, så vi er indkommet til byen, og det jeg lige hurtigt vil tænke at gøre til at starte med, er egentlig hurtigt at gemme, hvor vi alligevel ikke kører så langt. Jeg vil lige hurtigt sige, at det er en ny dag, jeg optager på med kamera og det hele. Jeg valgte simpelthen at stoppe optagelsen sidst, fordi jeg var simpelthen så fucking træt. Hvis jeg ligner en væsel, så er det så fordi, jeg var udenfor i regnen, lige kom hjem fra skole. I så fald, så har I fået den blå vane sidste episode, hvis nok. Og det resulterede i, at vanen nu er her, så man skal først over til byen, og så hente man vanen her. Men nu kan man tage den, og den var med sådan despawn igen, den var med sådan respawn nogle steder. Når vi tager vanen og fører den hjem, så har vi den forever never. Men det vi egentlig skal i dag, er faktisk ikke rigtig bruge vanen til noget. Yes, certainly der. Præcis. Så her har vi slamsugningsjobbet. Ignition, lige præcis. Og den er lidt fucked, den er, for vi kan høre en alarm, men det er fordi, at den ikke er varmet op endnu, motoren, hvis nok. Og det problem kommer vi til at kunne høre på i rigtig lang tid. Det er faktisk fucking irriterende at køre den her, synes jeg. Præcis, den skal lige varmes op, før man rigtig kan køre smoothly. Det går godt, det er lidt ligesom traktoren. Ja, den skal have noget throttle, så den ikke stopper. Det er sådan 5 igen. Fuck, man. Hvor fuck, den er svær, den her. Det tror jeg sgu, at alarmen den stoppede. Den nu burde vi godt kunne. Ja, nu kører den en del smooth mere smooth. Jeg har sådan helt forstået. Lad os spille den her, må jeg indrømme. Jeg har aldrig helt været med på, hvad der lige... Det er bare, man skal bare lige lade den varme op. Så den her, den kører faktisk på diesel. Og det, man kan gøre med biler, der kører på diesel, er, at man kan selvfølgelig... køre med det her, som der er lovlig diesel, men det koster også noget mere. Det man også skal bruge, det er det her herover. Og det er vist den her pris, der er hernede, som der er betydeligt billigere end diesel. Hvor er det herover, man skal hælde på? Er det her, man skal hælde på? Nej, nej, fuck! Oh shit! Jeg har glemt at have handflotten på stadig. Det her kan altså godt tage rigtig lang tid, så det kommer nok til at klippe ud det her. Men det vi skal gøre, er, at vi bruger det her benzin til at fylde på. Det betyder til gengæld, at man ikke må køre på vejene. Den er ikke helt god. Sagen er den, at lastbilen kører bedst på høj RPM. Det er ikke fordi den kører bedst af det, den kører bare mere økonomisk. Men det betyder til gengæld også, at vi skal køre på motorvejen selvfølgelig. Problemet er, at med det benzin, vi er fyldt op, så er det faktisk ulovligt at køre på motorvejen. Så det vil sige, at der kan være politimænd på vejen. Jeg tror faktisk, det er omkring her, de faktisk kan være.
Og hvis de spotter os med det her benzin, så får vi en bøde, som også det helt plejer at være omkring. Men det er de heldigvis ikke. Hvis det var, jeg så dem, jeg nok bare vende om og tage den anden rute. Det er noget radio, der er værd at høre på. Fuck mig, mand. Oi. Er det spændende, det her? Fuck! Hvad skete der? Er nu tænder for lyset, er muligt? Hvad fuck, mand? Det skulle da ikke overhælde mig, mand. Man skal lige passe på med den her truck her. Eller hvis noget med den faktisk godt kan gå i stykker. Den går i stykker ved, at man vist nok er i for høje omdrejninger, og så skruer ned for, i en for lav gear. Det kan godt være at tage fejl, men det er vist noget med, at den her kan godt gå i stykker, den her truck her. Man skal passe på. Man kan også sove, man kan også ødelægge vanen, den blå vane faktisk. Hvis der man fylder den op for, med det ulovlige benzin, det som vi kommer nu her, og så afleverer den videre tilbage til sin onkel, altså før man har fået trucken permanent. Vanen permanent, så vil man altså også softlocke den blå vane, og du har kunne få den blå vane igen. Så skal vi have den her, bup, og klikker vi på den der, sådan der, så får vi slangen ud. Så skal vi finde enden af slangen her, den er på røgten ind der. Nej, det er sgu ikke der, den er herovre. Så skal den ned i den. Hvad fuck sker der her? Jeg kaster rundt med lorten. Man må ikke falde ned. Hvis du falder ned, så er du så død. Så det er altså ret vigtigt, at man ikke gør det. Der er ikke noget, nogen kære mor her. Ja, det vi skal gøre nu er, at være sikker på, at vi har parking brake. Sådan der parking brake. Og tager vi hydraulic pump. Og så giver vi noget hand throttle. Sådan der. Så putte mig gerne sluge. Og det gør den også. Perfekt. Wow, prøv lige at se den realisme, der er i det her spil. God damn. Kæft noget træværk, det her. Det synes jeg altså er flot. Jeg ved ikke lige helt, hvad det skal forestille. Nå, nu kan jeg se, hvad det skal forestille. Det er selvfølgelig træet fra siden. Oh my god, det er som, jeg er der i virkeligheden, faktisk. Det ser virkelig godt ud. Jeg synes virkelig, at det her spil, det har sådan noget grafik, hvor man sidder og tænker, damn. Jeg skulle virkelig tro, at det er kunstnere, der stod bag det her spil. Det synes jeg altså. Men det er sådan, med spillet der spil, så man bare tænker, ja, jeg er i Finland. Der er ikke andet for. Jeg er faktisk i Finland. For satan, så er vi sgu færdige. Så penge i det her er altså pænt, altså gode skies. Det er gode skies. Prøv at sætte op. 1.200 du. Det er gode skies, det her. Så skal vi lige over til handbraken her. Sådan der. Og sådan der. Nu skal vi have vores hose op, og den kan så godt være ret svært, man skal være hurtig. Det er sådan, man skal lige have, man skal have teknikken i det. Det er rent skill, det her. Folk, der siger, at mig og Sommerkar ikke er skill-based, de er fulde. De er drunk as fuck. De er fulde af kill you. Men det her, det er så teknik, som jeg bruger, hvor man lige laver sådan en swoop, kaster den over skulderen. Og så sætter man den tilbage igen. Hvis det er, at slangen den falder af, så er det heller ikke verdens undergang, så skal du bare lige save og reload spillet. Det herinde er den næste kunde, og det er klart den mest irriterende kunde at komme ind til. Not bad. Lad mig lige hurtigt se. Det her. Det var en insane vinkel, det her. Jeg skal lige hurtigt tage den her igen. Ja. Easy. Nemt. Og folk siger, at det her spil ikke er skill-based. så I, at jeg kom med en vinkelmåler der? Regnede jeg vinklen ud? Nej, det gjorde jeg sgu ikke. Det var bare mine skills, der lige var på spil der. Det var det, altså. Jeg sad sådan lidt der. Ja, det er nemt, ja. Altså, det er min erfaring. Det er mine mange timer i My Summer Car, sådan, der er på spil her. Wow, hvad skete der? Hjælp! Okay, vi klarer den. Så er der en kunde her. Herinde. Se, det her, den har nok lidt svært, den her. Fuck, man, hvad sker der det her? Okay, så går vi sådan her. Bum, bum. Sådan her. Oj, kan I se den her teknik, hva'? Så jeg var sådan lidt, det bliver lidt svært, hvad fanden skal jeg så gøre? Så kommer jeg bare frem med en helt ny teknik, hvor man rejser sig og går på hook og ved ikke hvad. Damn. Oh shit.
Vores lastbil er kraftigt med fyldt allerede. Unloco. Som vi kan se, så er den faktisk fyldt, så det vil sige, at vi faktisk skal tømme den, før vi kan færdiggøre det her job. Men det kan fucking der. Jeg tror ikke, jeg har prøvet før, faktisk. Går vi skal ind og lige have noget at have en pølle, faktisk. Jeg er lidt små. Hold da kæft. Onkel, er det dig? Onkel! Hold da op, du sidder for helvede på gulvet jo. Er du faldet ned i stolen, onkel? Jeg kan ikke komme ind. Ja, for så sagde sådan, Timo, du er så ked af, at min onkel han er... Jeg tror, det er min onkel. Er det? Onkel, er det ikke dig? Hvad fuck er det, jeg kigger på? Hvad fuck kigger jeg på, din onkel? Er det din arm? Det er altså virkelig pinligt, det her, det synes jeg altså. Jeg har lige taget både en vodka shot og en pølle for at fejre den her knaldgode stykke arbejde, jeg har lavet mig i dag her. Onkel, kan jeg sidde så siden af dig? Er det okay, at jeg sidder sammen med dig, onkel? Okay, er det en stol, jeg kan samle op den her? Nej, det kan jeg ikke. Fint. Oh, hvor fuck? Hvor fanden blev du af? Hvor er min pølle henne? Og han ved at varme den op. Nå, han varmer pønnen op. Det er så glad for, Timo. Nu går det dårligt, ikke? Må jeg se, hvordan du lige varmer min pølle op der? Er det så skide godt? Prøv at, er det overhovedet pølle, jeg ved at spise? Hvad er det? Hvad er det bestilt? En makarapon. Den glæder jeg mig så til, Timo. Det gør jeg altså. Det bliver... Hold op, der er du sgu da en telefon. Det bliver altså vildt godt. Kan vi sidde her sammen med onkel? Ja, hvad man nu kan sige. Onkel, for helvede. Slap nu af for satan. Tag den med ro for satan. Bare besiddende, ikke? Onkel? Hvor fanden er dit hoved henne, onkel? Du, ej, for satan, onkel. Nu skal du slappe af for helvede. Du kan kun gå galt, når du skal sidde og så urolig sådan der. Du skal slet ikke kontrollere din krop, jo. For satan, er det min? Og tak for satan. Sausage with fries? Nej, min vodkaflask. Eller glas. Ej, nej, hvor er den henne? Har du taget den, onkel? Dit svin! Du gemte den bag din ben. Okay. Og det er godt, det onkel. Og man kan altså samle onkel op. Onkel for helvede. Jamen, du har det jo endnu, onkel. Det er lige før, jeg skal køre dig hjem, jo. Altså, det er jo helt sindssygt, det her. Nu skal jeg altså lige spise noget mad. Jeg er simpelthen så sulten. Og ja. Hold da op, den rammer hårdt, den her. Kaster den direkte på onkel. Har sådan ramt hårdt den her vodka. Nu skal jeg ud og brække mig, det skal jeg altså. Vil de hurtigt hen til lastbilen, så kan vi sove bag på den, hvis nok. Okay, fuck, hold det kæft. Vi kan se, der er en bil ude foran her, det betyder, at den faktisk er åben. Hvilket er perfekt, for det vi skal gøre nu, det er, at vi skal tømme vores lastbil. Og det skal vi gøre herinde for at undgå, at vi får, en bøde. Sådan der. Voila. Jeg kunne se, den bliver tømt ret hurtigt sådan der. Kæft, hvor jeg er fuld. Altså, jeg er pissebagstiv lige nu. Very nice. Så lad os lige hurtigt prøve at se, om vi kan lave det sidste job engang. Står den ikke derude? Hvad fuck? Hvor fanden er han blevet af? Hallo? Hvad fuck laver han, mand? Hvor fanden er han blevet af, mand? Fucker det op ved, at vi kun lavede den halv færdig, og så gemte det reloadet? Det kunne faktisk godt være, at det fucker det op faktisk. Fuck mig, mand. Vi er faktisk ved at være lidt sulten, så lad os lige hurtigt gå ind til Timo og lige få købt noget at spise. Åbn op for pølsen her. Spis den. Drik. Så det jeg tænker, vi egentlig gør, det er, at det i næste episode, så tager vi vores vane og tager hjem med vanen. Og så handler vi ind og sådan nogle ting, og så i næste episode, så er der måske også der, vi begynder at bygge på motoren. Alright. Jeg vil gå ind og gemme, og så vil jeg sige, at det var den her episode. Tak for at se med alle sammen. Husk at like og subscribe og alt det fisk der. Og comment osv. Vi ses meget snart. Bye bye.